Ny film. Det gør det nu. Jo. Derfor springer den alligevel. Derfor springer den alligevel, ja. Fordi jeg kan huske sidste gang, der brugte vi den røde hårlagt, der sprang den fandme for helvede. Kan du være på fat? Ja. Den skal bare have fat. Var fandme allerede 33 sekunder. Vi er ikke i tvivl, når den er i gang. Jeg har den i hænderne, Andreas. Nu er jeg fandme ligeglad. Nu er der nemlig 2 på 1 video. Fuck, hvis han bremser det kældet, det der. Jo, det er Passat. Øj, der står. Giv mig. Nej. Jeg kan heller ikke høre noget brag. Er der ikke helt i den? Jo. Vi ligger fandme lige i skudlinjen. Den når ikke at springe. Spring. Det er så højt, han må ved. Ha, for satan. Fuck, mand. Det går fandme under 20 minutter. Det er den der. Ja. Lad nu være. Man kan ikke se dig. Det er der skide på. Spring nu for helvede. Der er gang i. Fuck, de kan se det deroppe. Vi ligger på YouTube. Det er synd. Ja, jeg ligger på YouTube lige snart jeg kommer hjem. Godt. Så går vi hjem til dig. Så går vi hjem til dig. Nej, det må vi ikke. Så ringer du og siger, hvad det hedder. Kald det fyrværkeri i Ivy. Jeg kalder det bare... det er jo Ivy. Så. Nej, det sker ikke. Chris. Ren fontæne, mand. Fuck. Det er kun den første, der er. Okay, godt lige kar. Slut!